Nu vil vi vise jer, hvordan man laver de her DIY Butterscotch Cubes. Her er hvad du skal bruge. Først tager du din sæbe og river den i fine spåner. Derefter kan du eventuelt tilsætte lidt frugtfarve. Og så skal du tilsætte din valgfri olie. Vi har brugt olivenolie. Og så skal det hele bare røres godt sammen. Nu skal blandingen i mikroovnen i 10 sekunder. Og så skal det hele røres godt sammen, inden du putter naturlig ekstrakt i. Så kan du putte sukkeren i, og så skal det hele røres godt sammen. Når alt er godt blandet sammen, så kan du begynde at presse blandingen ned i en form. Når al blandingen er presset ned i formen, burde det se sådan her ud, og så er formen klar til at komme i fryseren i 10-20 minutter. Når de har været i fryseren, er de klar til at blive poppet ud, og så er de egentlig bare klar til brug. Så er det DIY makeup fjerner. Der skal du bruge aloe vera vand og olivenolie. Det eneste du skal gøre er at hælde olivenolie ned i aloe vera vandet, sådan så at der ligger en smule olivenolie på toppen af aloe vera vandet. Og så det eneste du skal gøre er at putte låget på og ryste den godt sammen inden brug.